Undskyld den lange ventetid. Vi har måske kommet til at miste al strøm på vores kamera. Men nu er vi tilbage med retarderet John. Sig noget. Madtid. Find my dog, find my dog. Where are my dog? Det er dansk, dit spasser. Jeg vil have min hund. Milla! Kom her. Kom til lille Gucci. Se, der kommer en hund. Nå, hun kan ikke lide lys. Spis nu bare din mad. Hey, hund. Du skal ikke komme på min værelse, vel? Nu skal jeg spise. Spis min gris. I morgen skal du slagtes. Dam. Går til at ramme. Det gik i stykker. Det gik i stykker. Sorry for body rockin'. Undskyld, fellas. Vi stopper her, der er sket en fejl.